velkommen til den her video. Det er ikke om mig og Mr. W en tur. Det er en joke. Vi går ikke en tur, vi spiller YouTube Story. Vi spiller YouTube Story. Ja, kommer det? Vent, er vi er inde i en computer. Og hvorfor er mærket en lemon? Er en citron? Fordi jeg ser på det deres mærke. Den det er nok deres brand. Og så derovre, det var Charles Lemon Studios. Skynd jer lidt ind. Fordi så er vi nødt til at vente en gang til. Der kom 100.000 der. Ja, fordi der skal være mindst 10 inden, for ellers så kan den ikke starte af en eller anden grund. Og det synes jeg er irriterende. Nå, der står 5 til 10 spillere faktisk, så... Nej, hvem fik det? Og så vil jeg gerne lige. Hvor mindre, hvor bedre. Jeg har en selfie-stick, og jeg er ikke bange for at bruge den. Og vi skal lave en YouTube-kanal. Mig og Mr. W skal lave endnu en YouTube-kanal, så med alle de her random folk, som vi lige har mødt. Vi puttede ind i computeren. Jeg tror lige, vi blev puttet ind i computeren. Vi blev i hvert fald smidt ind. Okay. Mit små virus, så ved jeg ikke. Eliminate. Hvem lægger stemmen til den her person? Ja. Jane, you've been watching YouTube for 3 hours now. Can you stop? Okay, jeg læser det højt. It's addicting. They have such a cool life. Jeg kan ikke læse. What if we started a YouTube channel? We could get rich and famous. Det er ikke så nemt, Shane. Det er ikke så nemt. Du er på YouTube. Nej. That's really not a bad idea. I'll give us something to do. Ja, hvorfor er jeg så dårlig til at læse lige nu? We need a game plan. Det gør du ikke. Du starter bare. Hvad skal man have? Man skal ikke have en spilleplan. Please wait. Okay. Nej. Okay. First I'm going to the computer and try a camera at this door. Then we need to vlog our cool adventures. Thereafter, the video must be edited and uploaded to YouTube. Det er rigtigt. Det er sådan lidt det, man skal. Eller du behøver ikke en computer. Du kan faktisk edit det meste på... Boom! We're famous. Det er ikke helt sådan, det virker, Jane. Jane. Jeg tænker lige, jeg skal banke noget salg. Eller noget... Mit vindue er åbent lige nu. Noget, hvad hedder det nu? I got now. The one. Vlog Squad. Lige så snart det kun er mig og Mr. W tilbage, kommer den til at hedde Mr. Waiters og W. Mr. Waiters og W. Nej, bare Mr. Naters og W. Men jeg skal lige slå dig i hovedet, så du kan tro på sandheden. Og så bliver jeg teleporteret lige ind. Wow. Det er ikke så nemt, og lige meget hvad du gør. Jeg vil gerne finde en computer. Okay. Okay. Det her er et meget underligt map, vil jeg sige. Go! Og jeg har fundet en gamermus. Den ligger her. Den har jeg også. Gamermus. Vi skal finde en computermus, en gamingstol og et kamera. Jeg fandt en selfie stick. Jeg har fundet kamera. Hvor er den? Kom her, lille gamingstol. Det der er ikke en gamingstol, det der er bare en computerstol. Men stadigvæk. Det er dig, der taler. That's everything. Let's go back now. Okay, jeg taler for alle åbenbart. Det er også næste dårlig. Yay! Vi siger han. Alright. Må jeg gerne slå dig med et bat nu? Det er mig, der har det der bat derovre. Det der er mit bat. Jeg tror måske, det er ikke helt sådan, det ser ud. It's amazing! Nej, Mr. W, det er ikke fantastisk. Nej, det er det nemlig ikke. Men det siger han. Nej, det var dig. Nå ja, men det sagde han. Okay, guys. Step 2. Vi er nødt til at gå på eventyr og... Ja, hvor vildere video du har, hvor større chance er der, før du bliver mere populær, men stadigvæk.
Jeg har boet på en strand i morgen. For first, what our first video could be about. Oh, what if we do a 24-hour challenge and those videos get a lot of views? Det er rigtigt. Det er faktisk rigtigt. Det var bare som at vi skulle lave sådan en 24 timers challenge på et tidspunkt. Hvad det skulle være, det ved jeg ikke. Problemet er bare, at vi har ikke vist os sådan sikker. Og jeg regner ikke med, at jeg gør det lige forløbet. Ej, det gør jeg nok heller ikke. Men det giver gode views. Nok ikke lige forløbet. Har vi godt på, hvordan vi kommer til at lave. Ja, jeg gider ikke rigtig at lave sådan her. Det er for meget at læse, og jeg gider ikke. Vi skal bygge et fort. Er det der en spiller? Er det der en NPC eller en spiller? Jeg er i tvivl. Det er en NPC. Fordi... Hvorfor ser NPC'en sådan der ud? Prøv at se. Go! Hvorfor ser de alle sammen sådan? Hvorfor er der så mange uden ben? Jeg skal nok... Jeg skal besvime dem. Få dem til at besvime. Og hvis I ikke like og subscribe, så får jeg også jer til at besvime. Og putter en nye ben på jer. Så like og subscribe. For jeg mener det. Vi bare bygge vægge. Wow, hvordan bygger man en væg? Bare klik på en klods. Jeg har bygget den her før. Man skal bare klikke. Det er mega simpelt. Wow, simpelt. Ja, hvor er det nu, man kan... Der er et sted, hvor man godt kan komme ud af. Kan du komme ud af det der hul? Jeg kan godt, jeg kan, men så før jeg ud, så tror jeg ikke, det er så godt. Nej, der er en barriere. Men der er en måde ud. Hvis du kan komme ud deroppe. Her. Næste der. Du kan komme ud herop. Og så kan du faktisk komme ud før. Vi faktisk skal bare undersøge. Eller udfordre. Jeg vil se, hvad der sker, hvis jeg prøver at gå ud derover. Der er nemlig udgangen. Den er altså allerede åben. Man kan se mig. Hej. Jeg arbejder her. Hej. Hej, vi arbejder også her. Vi kig direkte igennem ham. Okay, jeg prøver. Ja. Nej, han så os ikke. Helt sikkert, han så os ikke. Jeg stod slet ikke lige rigtig foran ham. Når jeg går ud til op igen. Jeg stikker allerede af. Det kan man ikke endnu. Let's start vlogging. Hello YouTube, og velkommen til den her video. Jeg var lige gerne med at lave en intro. Men han gik bare ikke. Det er mig, der laver introen her. Jeg også laver intro. Hej, jeg er hernede. Jeg er dernede i hjørnet. Jeg kommer. Vent, det var faktisk mig, der snakkede. Det lavede slet ikke en masse. Jeg har et bad. Jeg skulle lige til at skrive slash i dagens min. Jeg vil gerne prøve at se, hvad der sker, hvis man Chain dør. Sådan bliver ramt af røverne, fordi de går jo efter ham. Eller de går ikke rigtig efter ham, men de kan skade ham. Han kan tage skade. Bare ikke os. Og røverne kan skade. Mr. Double. Spiser du? Jeg tror lidt, vi er nødt til at gå den her vej. Ikke endnu. Jamen, jeg vil gå ud. Det. Hvorfor kan man købe en flamingo? Selvfølgelig Chain. Men han løber herud. Han løber derud. Og vi er lige til væk fra en butik. Ja, fordi politiet kommer. Hvad er der egentlig i historien? Jeg har ikke nogen Robux, eller jeg har 5. Det bare fedt, det så bare sådan og Master Beast, og få en bandhammer, og uendelig liv, og dobbeltliv, og medkit, og flashlight. Meget godt. Du kan købe flamingo. Okay, vi skal skynde os, vi har 17 sekunder. Ja, det lyder ikke så meget, men jeg vil regne med, at det var nok for det her, for det er ikke en særlig svær oppe. Du har været overhegnet. Wow. Ja. Der er måske en af baconsene dør. Ja, baconsene dør. Nej. Der var 4, der døde. Det er godt for os.
Ja, så hvor hurtigere. Jeg har sendt videoen til politiet. Vi har reddet butikken. Ja, men vi gjorde så også noget lovligt på samme tid. Vi gik ind i butikken, da den var lukket. Okay. Ja, vi har postet den. Ja, jeg håber også, den får mange visninger. Kom så, Niels, vi laver lige en short til... Breaking news. Vi kan ikke lave en short lige nu. Breaking news. YouTube channel Blogspot has caught robbers breaking into Blogsmart. We have all thanked the Blogspot. Go check out their video. They just posted on it. Proxy news. We did it. We got a shout out on live TV. Shut up, Chris. Var det ikke dig, der skulle have forstærket navn? Vi skulle have heddet Neters. Det der er ikke rigtig logisk. Det der er ikke logisk. Det der er ikke logisk. En video får du ikke 10.000, hvis det er den første. Nej, men de sagde jo, at de skulle gå ind og se vores video. Ja, men stadigvæk ikke stadigvæk, selvom det er jo kun gamle mennesker, der ser nyhederne. Det var en joke. Nej, det er opsamlet. Hvis vi gør Ghost Pepper Challenge. Det gider jeg ikke. Men sen, jeg har recordet dig. Velkommen til Record dine venner. Det er min YouTube-kanal her. Record dine venner. Recorder mine venner. Det er et dårligt navn. Recorder mine venner. Jeg torturerer vores venner med Ghost Pepper Challenge. Jeg har ikke fået en Ghost Pepper. Jeg har en Ghost Pepper. Jeg har allerede spist den. Jeg spiste den lidt før vi filmede. Jeg filmede den før vi begyndte at filme. Jeg spiste den før vi begyndte at filme. Er det et problem? Det er Ghost Pepper Challenge. Den var slet ikke stærk. Spis den, Mr. W. We will see who can last the longest after they eat the... Ja. Jeg har allerede spist den. Så W, du stopper for at spise den. Nej, den var ikke så slem. Jeg spiste den før vi recordede. Ha! Du kan ikke klare det her, Mr. W. Det kunne være sjovt, at jeg siger, det er slet ikke varm, og så var det mig, der sagde det der. Det er slet ikke I can't do this anymore, I need milk. Okay, relax, right. Go find milk. Jeg regner ikke med en ko. Prøv at se min arm. Jeg regner med, at det ikke er kølestykker. Jeg fandt mælken. Er du okay? Drik mælken. Jo, jeg har drevet mælken. Jeg tror ikke, det er der, fordi... I virkeligheden. Jeg har et spørgsmål her. Hvorfor skulle vi købe den her fancy computer for at lave? Men ja, Mr. W, jeg tror godt, du kunne tjene sådan der, så mange subscribers og visninger. På en video. Men stadigvæk, for det første, det er vores første. Ja, vi fik et shoutout, men det er kun sådan 10 minutter siden vi lagde den. Det var sådan kun 3 sekunder siden, efter vi lagde den ud. Men så de kan ikke engang have noget at se den hele endnu. Oh my god, jeg kan sidde her. Sidde over på tjene på mine røv i ansigtet. Jeg vil ikke sjov. Jeg faldt i søvn på mit keyboard. Det kan faktisk ondt i hovedet. Jeg smadrede mit hoved ned i mit keyboard. Jeg ramte så kun piltasterne. What the heck? Okay, subscribers! Det betyder, at vi får sølvplaybutton. Det var helt sikkert mig. Det var kun mig. Det var kun mig alle sammen. Det burde være min playbutton. Det var min kanal. Jamen det burde være også to. Ja, det er vores kanal. Det var vores kanal, vi sidder på din. Ja. Det er ikke så nemt normalt. På 2 videoer får du ikke bare sådan 100.000 abonnenter.
Men der skal mere til end det. Jeg har... Du kan sige, På min egen kanal, tror jeg har 72. Det vil jeg seriøst fedt. Hvis jeg får en playbutton, så beholder jeg den selv. Det gør jeg også. Jeg ved, at du kan sælge den for en del, tror jeg. Nej, Jeg vil godt jeg vil sagtens sælge den, men det vil jeg ikke. Jeg vil hænge den op, der hvor jeg filmer. Altså, hvis vi Så jeg kan explore den her udforsker os nye mansion. Jeg så her. Dips. Jeg så her. Jeg sover her. Ud af mit værelse. Ud af mit værelse. Hej og velkommen til den her video. Det her er mit nye værelse. Men så der vil ud af mit værelse. Jeg smadrer dig med et bad. Og det her er mit private toilet. Velkommen til den her video. I forhold til, hvor mange værelser er der egentlig i det her hus? Der må være... Der skal jeg tror vi har 6 folk i alt på kanalen. Der er 2 indtil videre, og jeg tror ikke der er nogen af dem der gider at sove sammen. Jeg ved ikke, der er 3. Der vil teknisk set være nok allerede, hvis alle sover sammen. Der er kun 4 værelser. Der er kun 4 værelser. Der er kun nok til 4 af os, medmindre 2 skal sove sammen så. Og jeg gider ikke at sove sammen med nogen. Det får jeg ikke at sove sammen med nogen. Hvad? Hvor gik vi lige hen? Nå, det er noget. Ja, hvorfor er gamingstudiet egentlig nede i kælderen? Jeg klatrer på luften. Jeg klatrer på luften. Siden vi filmede sidst på den her kanal, har jeg været ude på en kanotur. By the way, jeg var ude på en kanotur den anden dag, og jeg blev pladsvåd. Jeg faldt ikke i. Jeg over en plads. I had to talk with you. Shut up. Jeg gider ikke at læse. Jeg har en del til næste video. Nej, du har ikke. Nej, jeg gider ikke The Flawless Lava Challenge. Mig og Mr. W har allerede spillet den her før, og der døde jeg The Flawless Lava Challenge. Jeg synes, den var for svær. Eller jeg fandt ikke lava. Jeg er ikke den bedste til opbyer. Nej, det er jeg. Jeg er ikke den bedste til sådan opbyer. Og jeg er endnu værre til opbyer, hvis det er under tid. Jeg er endnu værre til, eller dårligere til opbyer, hvis det er under pres. Så 2. Er det Justin for Lankybox? Ja. Det er rigtig simpelthen. For den anden dag, så scrollede jeg bare mod i min TikTok Shorts, og så var kommet en Lankybox video op med Grimace, hvor det var sådan like for at redde den ene, og så subscribe for at redde den anden. Og det var Grimace. Du gjorde ingen af delene. De er dobbelt cringe. Så de kaldte dem selv cringe. Det var på deres egen kanal. Men Nate også. Skal vi egentlig lægge link til vores Discord? Ja, der er link til Discorden i beskrivelsen. Ja, lad mig komme ud. Du er deroppe. Hvorfor er det også, at vi sidder og prøver at hoppe oven på på brændende varm tomatsauce? Det er lava. Men ja, det ligner lidt tomatsauce. Jeg giver det. Jeg er på. Og hvorfor er der ikke nogen rigtige mennesker med her? Hvorfor? Har vi taget med til et næste? Hvad så der vi? Folk gider virkelig ikke at se på vores videoer, så vi var nødt til at putte papskulpturer på hver side. Det er bare 2D, så det er papskulpturer. Ja. Jeg tror ikke, det var meningen, at det var Justin, der skulle sige det. Jeg tror, det var meningen, det var Jane. Ja, jeg er rimelig sikker på, at hvis du laver Flawless Lava med rigtig lava, så får du nok et abonnement. Det er ligesom, vi skulle gøre det. Det tænker jeg lidt ulovligt. Det er ikke ulovligt. Er det ikke ulovligt? Nej. Men skal vi ikke til at lægge os og... Jeg er faldet i søvn. Kan jeg sætte mig på den her stol? Nej, jeg kan ikke sætte mig ind til den her gang.
24 timers challenge, imens jeg sover, imens jeg lukker ind. Godmorgen. Der er allerede gået 45 timer. Ah! Jeg fik et jumpscare. Har du bare siddet der hele natten? Hvordan ved han, vi har fået 1 million subscribers, inden den var overhovedet færdig med at tælle? Så der vil, min største drøm er at få bare følge playbutton. Jeg ved ikke, hvordan jeg ville reagere, hvis jeg fik diamond eller guld playbutton. Og jeg kommer sikkert til at unbox dem på kanalen. Hvis jeg kan finde ud af det. Jeg ville have unboxet min computer for nærlig. Den var lidt for svær at få op. Jeg var i gang med at filme imens. Men så gav jeg op midt på. Fordi at jeg kunne ikke få den op af kassen. Og så der var mange ting, hvor jeg skulle bruge begge mine hænder, og jeg vidste ikke. Nej, du er ikke vores største fan. Du er en abe. Du er en ninja-abe. Du er fan af ninja. Vi gør det, vi er greed. Nej, vi er ikke lavet. Vi har ikke merchandise. Selvfølgelig har vi ikke merchandise. Mit bud. Jeg har merchandise på Roblox. Jeg har den på lige nu. Jeg har også TG merchandise. Så måske... Der er link i beskrivelsen. Måske kommer vi til at lave noget nader som Mr. WB. Merch. Ja, måske. I don't know. Hvad giver 2 plus 2? Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag får I svar på, hvad 2 plus 2, det giver 45. Men kun om mandagen. Her laver vi et meet and greet. Og hej alle sammen, og jeg er verden her i dag. Og der er ikke, vent, vi har faktisk, det er ikke bare papskulptur den her gang, Mr. W. Jeg har lige snakket med rigtige mennesker før. Jeg har kæmpe social angst. Ham der begyndt. Jeg er bare usynlig med den. Jeg har social angst. Jeg tænker bare at gå herind. Hej alle sammen og velkommen. Du kan bare sætte dig sådan mig. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Hvorfor startede vi en YouTube-kanal? Det ved vi ikke, fordi vi synes, det var... Bringer money. Er det money, eller det der andet? Yeah, good question. Next. Det var money. I virkeligheden er det bare fordi... Being famous and awesome. Jeg siger bare det modsatte af, hvad det rigtigt vil være. Altså det sidste spørgsmål. Og i spillet er det faktisk for penge. Fordi du gerne vil være rig og have mange penge. Kommer der en video snart? Det er snart, vi har rammer 10. Hvad regner du? Vi har filmet. Det dumme med her. Vi filmede en video ved 0 subscribers. En video ved 100.000 subscribers. Vi har filmet 3 videoer indtil videre. Det var vores 5 timers challenge. Og det dumme med, de change bare sådan, der kommer en ny video, når vi rammer 10 millioner. What? 10 millioner? Nej, det er ikke et problem. Vi skal bare være en større en på. Men det er kun også tilbage, hvis det der bliver. Der er flere tilbage. Det er bare... Så der er fans, der igen med at prøve at blokke ind og bryde ind. De vil godt lave bip. Jeg bandt. Men det er også fint. Men også to. Lad os de der to, de skal bare dø, så har vi bare et helt hus. Men jeg kan bruge battet på dem. Man kan bare gå herover. Shane er bare der. Halleluja. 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 Ja, det lyder bare for nemt. Wow. Jeg kravler igennem venstre. Jeg er den største imposter. Jeg spiller Among Us. Spiller Among Us. Jeg er en imposter. Kravler igennem venstre. Spiller Among Us. Finish det op i, og det er... Det her kloakken. Det her er Piggy. Det er kloakken, Piggy. Det er ikke, den kan... På nærlig, de har addet nogle karakterer, som der viser, hvor du skal hen. Nej, der er syre. Så. Du må ikke dø. Vi må ikke dø.
Jeg er rimelig sikker på, at jeg ramte den der, men den registrerede det ikke. Så jeg er glad for. Vent til her, du overlever, så vi kan kravle op herude. Vi Der skal... er kun 3 tilbage. Nej, der er kun 3 tilbage. Mit hoved sidder fast. Hjælp! Jeg sidder fast! Stop, hjælp! Mit hoved sidder fast. What the fuck? Hvordan kom jeg op ad en kloak? Bare sådan der. Et kampagne! Okay, hvad for en kage er det? Jeg skal på. Og macarons. Eller macarons. Hvad hedder de? Macarons. I don't know. Macarons. Det er macaroni. Macaroni og ost. Jeg tager et bad. Hej alle sammen og velkommen. I dag tager jeg et bad. Vi er færdige. Der så de næste kom, der de rammer 10.000 likes. Så hvis I gerne vil se den kommer ud. Du skriver den der bare skriv der. Men det, hvis der vil I komme her. Jeg skal lige filme på min telefon. Vi er jo lige blevet færdige med den der gåtur. Og det var det for den her video, fordi vi gik den der super fede gåtur. Tak fordi I så med. Hej hej.